er jo lige lettet. Så er der igen ballade med den svenske passager. Hun er tilbageholdt i paskontrollen. Og efter et kvarter er hun ikke kommet ud endnu. Okay. Nu bliver hun sluppet ud. Mor tilbage. Hun er i England. Så er vi her. Og det, man skal tænke på, det er, at i London, der bor der over 10 millioner mennesker. Derfor er arealet for hver menneske begrænset. Og vi bor her i et ganske hyggeligt værelse med udsigt, fjernsyn, som nok ikke har virket i 10 år. Vægge og ja, mor er ude på toilettet, som ligger lige ved siden af vores seng. Så man skal nok vente med at gå på toilettet til partneren er faldet i søvn. Om 10 år. Men her er det ganske fint. Hvad siger du, mor? Er det ikke dejligt? Jeg synes, det er cozy. Det er cozy, som man siger, ja. Mor i sin nye sko. Se, hvor glad hun er. Hun har fået nye løbesko, der matcher farverne med en øvrig beklædning. En slæbestift i hvert fald. Fantastisk. It's a rainy day in London. Og vi er ude at sejle, mor. Ja. Håber I har det godt. Hils. Den virker bekendt, ikke også, mor? Nu er vi i Harrods, du kan ikke finde mor. Hvad er hun? Sorry. Hvor der var du? Ja.
Det var ikke meget tid, vi får. Det var som hon sa, det är för att det regnar. Harry. Hon som älskade sitt jobb. Då är vi hemma. Nej, vi skal op. Home sweet home. Home sweet home. Jeg har gået meget det. Rigtig. Disse fuser. Ja, helt pludselig så er det pling, der hun nåede noget. Kan ikke mere. Mål. Du har 10.000 skridt. Ja. Er det rigtigt? Ja, ja. Godmorgen, mamma. Og der er hun jo klar til action. Ja, absolut. 2, 3, ja, ja. Hun er fundet. Vi kan komme hjem.